Ja, de to seneste, ikke? Nu går Ahead Eagles. Jo. Ja. Og hvis man skal tælle sejre, ja, så har de 2 sejre ud af deres seneste 8 opgør her, hvor Nwaneri gør det. Om ikke færdigt, så tæt på. Martin Ødegaard med en scoring til 4-1. Kan han få in en mål därifrån, skickar den förbi Ledsman till Rice som möter. Declan Rice lyfter den här av i Timber. Och det ska vara en holländare som gör mål i Holland. God bold her til Louis Skelly. Godt spillet, Nwaneri, 2-0. Klapper den op i nedtaget, 17 år. Tomou, aqui já tomou 2 e pode tomar o terceiro aí já. Olha o Timber, o autor do primeiro gol, sinalizou para o Nwaneri. Passa, meu filho. O Nwaneri não passou, ele tentou bater. Foi travado, caiu na área, briga Merino, Timber levanta. Flamengo trava, acabou ajeitando pro Merino! Gol! Scoret i weekenden senest. Og han tror sikkert her, når langt på straffesparket, og så er stillingen 1-3 på Philips Stadion. Ja, super godt sat ind. Ja, de to seneste, ikke? Nu går Ahead Eagles. Jo. Ja. Og hvis man skal tælle sejre, ja, så har de 2 sejre ud af deres seneste 8 opgør her, hvor Nwaneri gør det. Om ikke færdigt, så tæt på. Martin Ødegaard med en scoring til 4-1. Calafiori og Trossard. Det ligger Trossard, 5-1. 2 mål på. Ja. Ødegaard igen, spacerer væk fra Saibari. Ødegaard, så står det 6-1, og så har Arsenal slået rekord i antal scorede mål på udebane i Champions League. Det kan godt være, at det er Real Madrid eller Atletico Madrid, som man løber ind i kvartfinalen. Lad os lige se Calafiori her, 7-1 til The Gunners. Lad der gå her et minut.